Verdens længst siddende monark, den thailandske konge, er død. Kong Bumibol Adulayadai blev 88 år og døde her i eftermiddag. I Thailand har kongen en ganske særlig betydning, og landet går i øjeblikkelig landesorg, en landesorg, der kan vare i op til tre år. Anja Palm, journalist, velkommen. Tak. Du har boet i Thailand de sidste syv år og er netop flyttet tilbage til Danmark. Hvilken betydning har den thailandske konge for landet? Han har en enorm betydning. Det kan slet ikke overvurderes, hvor vigtig den thailandske konge er for Thailand. Når man går rundt i Thailand, så er der billeder af kongen alle steder, både ude på gaden og i private hjem også, og hvis man skal i biografen inden filmen den starter, så rejser alle sig op, så bliver kongesangen afspillet. Hver dag kl. 18 alle offentlige steder, så er der også den her kongesang, og så står man stille. Det er ud af respekt for kongen, så det er en han er en faderfigur for folk, og han er, altså mange ser ham ikke som et menneske. De ser ham næsten som en halvgud, der, der Hvor, nærmest ikke Hvorfor kan betyder døde. han så meget? Han betyder meget, fordi han er en samlende figur for Thailand. Han er sådan en, en faderfigur for Thailand. Hvis du spørger thajerne om deres forhold til kongen, så vil mange sige, at han er vores far, han er vores hjerte. Så det er sådan en, det er sådan en følelse, en tej følelse Der, der er kongen ligesom symbolet på det at være thailænder. Og så har han været der altid nærmest. Ja, mange af thailænderne har jo aldrig oplevet andet end at det er kongen, der er kongen. Og nu hvor han er død, hvad sker der så i Thailand? Lige nu og her, der sker der det, at folk øh, er meget, meget kede af det. Altså, øh, der er mange af hans undersøgter, der har samlet sig ud for det, hospital hvor han har ligget i noget tid og, øh, og står der med billeder af ham og de har iklædt sig lyserød som skulle være sådan en en heldig farve for kongen for at, at give ham god rejse, og der er mange af dem, der græder og meget, meget sådan sådan sorg. Vi venter på lige nu, at regeringen melder ud, hvad de helt konkret har tænkt sig, hvor lang tid skal landesorgen vare, hvornår skal begravelsen være, og hvad skal der helt konkret ske. Lige nu, der er Thailand bare i helt, helt, helt voldsomt sorg. Men sådan en landesorg kan jo vare rigtig lang tid, eller hvad forventer man? Altså, det er også det, vi, vi ved det faktisk ikke. Der har været øh, en enorm usikkerhed omkring, hvad der skulle ske efter kongens bortgang. Fordi i Thailand, der har vi sådan en, øh, en ret streng majestætsfornærmelseslov. Og det betyder, at man må ikke snakke om kongens bortgang. Så vi har faktisk ikke haft nogen officiel diskussion om, hvad øh, kommer der til at ske, når, når, når kongen han dør. Så øh, vi har hørt at de har snakket om en landesorg på tre år. Det kan også være, at det bliver en på nogle dage, det kan være, at det bliver en på nogle måneder. Men det, der er den store usikkerhed lige nu, det er, at vi har ikke diskuteret de her ting, så vi ved det ikke. Nej, og der taler forskellige observatører, blandt andre dig selv, om at Thailand måske er på vej ind i en meget usikker periode nu. Hvordan det? Det gør vi, fordi vi ved en ting, og det er, at kongen har selv sagt, at det er hans søn, kronprinsen, der skal efterfølge ham på tronen. Men altså, ham her, kronprinsen, han, det har jeg jo ikke måtte sige, mens jeg har boet i Thailand, nu er jeg lige flyttet hjem, så har jeg lidt friere rammer til at sige, han er en noget farverig figur, kronprinsen, og han er... Sådan en, som Thailanderne måske ikke ser helt som sådan en samlende faderfigur. Farverig, hvad mener du med det? Han øh, har haft øh, tre, tre ægteskaber bag sig, og de her skilsmisser har været enormt øh, offentlige og enormt øh, begivenhedsrige, kan man sige. Han, øh, han havde en hund en hvid puddel som han havde kaldt Fufu, som han udnævnte til øh, kommandør af den thailandske flåde. Og da den her hund den døde, så fik den en statsbegravelse, hvor den havde sin lille uniform på, og folk simpelthen bøjede sig ned for at ære den kongelige hund. Og så har vi vi har haft sådan en video der kører i har kørt på YouTube, hvor han har holdt fødselsdagsfest for Fufu ved poolen, hvor han har fået prinsessen til at spise en tallerken i øh, i klædt ikke så meget tøj, øh, liggende på alle fire på gulvet. Sådan nogle, sådan nogle ting er helt, helt forbudt at ja. sige i Thailand. Det er en klar overtrædelse af den her majestætsfornærmelseslov, men vi ved mm. det, og vi bekymrer os lidt om, fordi det tyder på, at kronprinsen er ja, noget mere farverig end sin far. Farver. Og farverig, altså ser Thailanderne ham sådan, i virkeligheden som rappelende galt? Ja, det tror jeg altså godt, at man kan sige, at nogle gør i hvert fald. Der er slet ikke nogen tvivl om, at folk i Thailand klart havde foretrukket, at han var lidt mere stabil, og så er der også en stor del af dem, som bedre kan lide hans søster, og havde, gerne havde set, at det var hende, der overtog tronen efter øh, faren døde. Men betyder det så, at han allerede er udnævnt af kongen, som jo var omgivet af stor respekt og erbødighed, at det nu betyder, at den diskussion, om han er den rette til at efterfølge kongen, at den får svært ved at, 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 at komme frem? Ja, den har slet ikke nogen gang på jorden, fordi når kongen siger, at det skal være hans søn, der efterfølger ham på tronen, så skal det være hans søn, der efterfølger ham på tronen. Og det er der ikke rigtig øh, noget at, at rykke ved. Men fordi han er så ustabil, og fordi han er så mærkelig, som han er, så er der også folk omkring ham, altså folk på topposter og folk i magtpositioner i Thailand, som bekymrer sig om, hvorvidt man kan for eksempel stole på de alliancer, de laver rundt omkring, om man kan stole på, at han er lojal over for den ene fløj og den anden fløj. Så Rundt om kronprinsen og rundt om den her begivenhed, der, der er sket i dag, der er der meget, meget bekymrede miner højt oppe i det thailandske hierarki. Så hvad kan det her komme til at betyde for Thailand på længere sigt? Øh, ja, altså det kan betyde, at øh, for det første, så har vi jo i øjeblikket en militær regering i Thailand. Og de sidder der, fordi de har lovet, at de sådan vil, vil lægge ro på Thailand, og så vil de genetablere et demokrati i Thailand. Og der har de lovet, at vi får et valg i Thailand i 2017. Men fordi der nu kommer en længere proces, hvor vi skal finde ud af efterfølgning og kroning osv., så kan vi altså godt risikere, at det valg, det kan vi øh, måske komme til at kigge langt efter. Og økonomisk så har vi allerede set i går, at den thailandske valuta, faldt på grund af den her usikkerhed. Vi ved ikke, hvad der skal ske. Så, så økonomisk har det en betydning, og så er der det helt konkrete, at øh, der kommer til at være den her sørgeperiode, og der kommer i hvert fald alle offentlige butikker, og formentlig også mange private butikker, til at lukke. Anja Pallen, journalist og Thailand-kender. Tak, fordi du kom ind til os. Det var så lidt.